Så kommer der lige en lille film mere. Hej Mads. Der kan du se dem. De små sorte prikker der, det er øjnene. Og de holder rigtig meget til på den her sten, som sagt. Du kan se rigtig mange af dem, hvis du lige går efter de sorte prikker. Og så gemmer de sig også lidt i de her siv. Og det var her, jeg tænkte, jeg lige ville filme nogle af dem. Og så ind i højre side. Bitte små. Og rigtig svære at filme. Det er lettest, når de lige svømmer lidt rundt ind imellem. Så nu tror jeg da, at du har fået et rimelig godt indtryk af dem.